金钱看齐，墙上写着心相连的30。好。Men du ser sgu dejlig ud, kom sammen. Hey, Kwan. No take. Only 2 euro. Before 3 euro, now 2 euro. Discount. What color do you like? What are you break? Ciao. Find det nu. Nej, men jeg kan passe på det. I ser mig lidt vent. Det ligner det altså. Jeg har 3-2 endnu. Shit, I'm safe. Yo. We're gonna have to live We with. got your hug. Yes, boy. Så alle sammen. Der var engang en blok, der tog et hop. Præcis. Godt fedt. Det er så du. Kom med. Det er onsdag motion her. Og gæste ting. Philip. En af vores rigtig gode venner. Carsway for træerne. Iskoldt vand, der stod. Ja, det er det vi gør. Og det er godt, Philip. Random. Vi filmer film her. Og det er godt, Philip. Det ser godt ud, Philip. Det ser godt ud, Philip. Kom så, Philip. Er det koldt? Er det koldt? Er det koldt bare, Philip? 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 Krampe. Yes, no. Nej. Okay, så cute. Ja! Filmer du i krampe? Kigger du? Ja, så. Så man går i krampe. Kom op der! Kom op der! Kom op! Hvordan var det, Sjøs? Hvordan var det? Gå op derovre, gå op derovre! Er det godt? Er det koldt, Røg? Ja, det er rigtig koldt! Det kan så, gutter. Skal vi bedst på? Det er Onsdag Motion. Og velkommen til Mødemobil. Let's do it. Okay, så kører vi, gutter. Så kører vi. Nej, kom nu. Jeg filmer den. Der. Jeg filmer den. Kom nu. Du skal sidde der. Jeg ved det godt. Kom nu. Klar? Mine forældre bliver rigtig farvet over at se, hvad det er, jeg vil lave med Mødemobil. Det er roligt, det er jo første gang.金钱看齐，墙上写着心相连的32岁了，装个当朝驸马郎的气质旺啊，满皇上的回2岁了，装个当。